Jeg er grafisk designer, men jeg er egentlig også illustrator og billedkunstner. Mit hjem og mit hoved er fyldt med tegninger, malerier, illustrationer og eksperimenter. Jeg har altid testet idéer af og leget med stilarter for at undersøge, hvad der sker. Det er en stor del af det at være kreativ til dagligt for mig. Jeg vil gerne lave flotte visuelle identiteter med sine egne unikke elementer, der giver mening der, hvor de skal bruges. Der skal være noget, som er unikt i alle brands. Noget, der skiller sig ud. Måske ligefrem noget anti-corporate. Det tror jeg på kan være med til at skabe et genkendeligt og stærkt brand.